med Emma og Victor. Nu vil vi vise jer noget, hvor vi cykler, imens vi klapper. Kom med os, kom med os. Det er herovre. Det er vores lille bakke. Jeg starter lige hernede. Og kom lidt tættere på. Tættere, tættere. Stå op der. Måske helt deroppe på stenen. Victor, stå op dernede. Jeg står. Vi fik lige lidt bananer siden. Okay. Skal lige have fået de her. Ja. Er du klar? Bananer, Victor? Ja. 1, 2, 3, nu! Hey. Ej, Victor stiller den, ikke? Victor stiller cyklen. Victor smider ikke cyklen, nej. Jo. Nej. Jo. Jeg starter hernede. Victor, kommer løbende ned til mig. Og vi kommer til at gøre det her stunt én gang. Kun én gang. Svært. Fordi det er lidt svært at køre. Vi starter lige lidt stille. Ej, der er en kat derovre. Film den, en kat. Det er vores ærlige gæst. Goddag, miau, min kat. Kan du komme af, Victor? Jeg skal sige hej til Missa. Hej, Missa. Hej, Missa. Det er vores gæst i showet. Du må ikke komme ind, så slår jeg dig. Du bliver derude. Nå. Er den ikke sød? Jo. Hvor du kan normalt ikke lide katte, jo. Nej, men den der, den er så smuk. Du må ikke komme herind. Jeg tror ikke engang, man kan. Du er så fin, Missa. Ja. Du må ikke komme ind. Hej, Missa. Den er så smuk, den er. Jeg kan godt lide den seriøst. Nå, videre til showet. Med Emma og Victor. Nu laver vi et fantastisk og et trick, vi er ude på 3 gange. Victor, Den tør jeg ikke se. 3, 2, 1, og nu. Han stiller sig op. Jeg kører. Og Victor arbejder. Nu har vi noget, hvor Victor tager hans cykel igen. Og nu skal der prøve starte. Mor, vi vil gerne have, at du stiller dig herovre på det. Vi cykler, nej stop. Vi cykler lige herovre. Vi vil gerne have, at du står lige her. Stop. Se, du skal stille dig bag de her streger. Det er sådan, og så skal du filme lige der på det der sted. Sådan her. Fordi du skal se, hvor højt vi kan hoppe med hjulet. Nå. Og mor, du skal tænke på, fordi at vi kører på den grund dernede, som der er lavere, end den vi kommer op ad, sådan så vi på en måde, hvis man laver sådan et her hop sådan normalt, mor kig lige, hvis man laver sådan et her hop normalt, så vil det måske svare til det her. Okay. Sådan der. Ja. Jeg starter. Jeg kører lige bag. Og man skal sige, enten skal man ringe med sin klokke, eller skal man lige råbe. Ellers skal man lige råbe. Ja. Jeg ringer, for jeg kører. Og jeg kører lige her. Jeg kører. Så er det i gang. Jeg kommer på plads. Jeg kører.
Ja. Det var sidste gang for Emma, og nu kommer sidste gang for mig. Nej, vi kører et par gange til. Vi kører 3 gange med. Ja, vi kører flere gange. Altså, jeg gider ikke at blive stående her. Nej, Nu er vi ved at have en rigtig god film her. Du prøver ikke en gang til. Og jeg skal lige vise din mor noget, hvor Victor ikke må være med. Fordi hvis du prøver en gang til, så kan du prøve flere gange. Nu skal du lige se. Det er ikke noget med efterhop. Vi starter med at køre lidt. Film bare på mig. Film på mig. Er det ikke bedre, hvis I lægger pladen over, sådan så I ikke får ødelagt hjulene? Er det ikke? Hvad? Er det ikke bedre, hvis I lægger den der plade henover? Sådan så I laver en lille bane, men sådan så I ikke smadrer hjulene? Det skal jeg nok gøre. Ja. Tak for